fik et kill, fik et kill. Vi vinder den her. Det sidste på jer. Denne video vender jeg tilbage til Pro Fortnite. Jeg har ikke spillet turnering i 6 måneder. Kan jeg stadigvæk komme videre og kvalde og stadig spille på professionel plan? Det finder vi ud af i denne video. Sidste her. 36. Det kan jeg ikke. Død. Let's go, boys! Jeg tror altså, der er nogen, man kan holde herovre. Der sidder et helt hold der. Der sidder en ikon her, NG Southeast. Der sidder nærmest fucking mange hold ude på Edge herovre. Det er nede ved Misty. Så i hvert fald to hold lige oven i hinanden. Solo her, 33. Skoldtuber. Det er løgn. Så er der bare to lige. Ringer vi op, hvis vi får hide, eller? Ja, jeg gør. Det skal bare være på længden. En ramt 60. De cranker også op. Når de er stemt med Misty. Over. Derovre. Hvor er I henne? Jeg er helt nede på bunden. Hvor er du? Jeg kommer, jeg skal. Bare de ikke blive nokket ned her, det er ret vigtigt. Man kan godt blive nokket ned her. Nej, det tror jeg ikke. Der er en, der prøver nede. Crack. Før hvid på en nede, du rest. Ja. Der er mange mobbier nok nede her. Sidder der ikke sådan 2-3 hold på os? Så de så lige under det der. Okay, jeg tror ikke, jeg tjener. Det er lidt shady der. Dinge i 36. Oh my god. Oh my god. Jeg skulle lige til at skyde på ham der, så kører han. Han løber i det der wood der. Han løber ret alene. Der er en uge 19, hva'? Vi skal da have match nu til... Okay, her er Chili her. Hvad hvis det er? Det var ikke. Jeg kom... Her. Jeg kom til at poppe den. Det ved jeg ikke, hvordan vi gør det her. Crack en her. Jeg løber. Ja. Vi skal i hvert fald ned her. Skynd dig connect. Nice, vi connecter her. Jeg bliver bagved. Ja. Cracket en. Okay, bare bliv der nu, blank. Han bliver bag os, jeg bliver bag os. Ja. En ramt 90. Den er lidt fucked, den her. Vi skal også ned og bakke. Ja. Åh, 90 hvide ben. Nej, igen. Cracket en, der tager vej op. En dummy skin. Ja, han dipper. Det kan godt være, jeg kan bruge noget. Jeg skal nok bruge noget hard her. Ja, kom. Blank. Har du ikke? Jeg har. Der er bare så mange. Spørg her. Jeg skal af og skyde. Her nu. Jeg har pun, og kan jeg skyde. Ja. Prøv lige at lede efter noget, Blank. Ja, vil du have en chili mere? Vil du have en chili mere, bro? Ja. Giv den til mig. Nej, det er det. Her. Af og skyde. Jeg har kun 50. Jeg har 80. Hvis det er, så har pun og loot, hvis det er, du kan, Blank. Vi har zone. En der prøver at crank op, han er chili. Skyd ham ud. Bare lad være med at bygge dobbelt layer. Kan vi ikke prøve at skyde ud? Jeg har ingen skud, jeg har 0. Jeg har 39. Jeg dræbte en. Ude i zonen. Er der slægten, der har boom? Connect også til bjerget. Ja. Der er også nogle lige under os. Skyd foran. Ned. Nice. Det kan vi ikke. De sidder også lige under her og... Hvem er træffet hvid? Kan du ikke til bjerget? Jeg kan ikke til bjerget. Svart blokket af. Kom op. Kig ned der. Kig ned der. Jeg har 0 skud. I kigger bag jer her. En low. De bygger op nu. Bare kom op. Jeg har ingen match. Jeg er på dit. De kom op nu. Okay, en tag det her. Tony, tag det her. Jamen jeg skyder på folk, der er rigtig mange zone. Bag dig, Jeg går ned og tager det der. Ja. Jeg tager det, Mads. Ja. Jeg fik et kill. Vi vinder den her. Det sidste på jer. Vi behøver ikke at spille det her fucking lortespil for at vinde, mand. Kan I fatte det? 1-0 til Tonse. Ej, hvis vi havde ære fucking... Hvis jeg havde ære for Day6, så havde det synes, det var nemt. Prøv at se her, chat. Kan I fatte det? Man behøver ikke være god til det her spil. Jeg er god i forvejen. Jeg ved godt, hvordan man spiller. Prøv at se, jeg har ikke engang spillet FNCS Week 1. Jeg har ikke engang spillet FNCS sidste år. Jeg har ikke spillet FNCS det der, den, den. Vender tilbage. Jeg er low. Boxer. Jeg kan ikke komme ind. Droppe ned. Der er 0 mass. Bag. Ja.
I mig, i mig. Bare helt, bare helt. Co-founder. Jeg har ikke skud. Nice. Jeg har ingen idé om, hvordan jeg vandt den der, men det gjorde jeg. Åh, jeg blev cracket. Jeg ved det. Jamen, kom her på mig. Op på weather. Kom, jamen, jeg er nødt til at heal. I er nødt til at finde noget healing til mig, gutter. Jeg kan ikke komme væk. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal komme væk. I skal hjælpe mig med at komme væk, så. Har du ikke, du har bare chili'er, jo? Nej, jeg har ikke nogen chili'er. I pusher dig ud af mig. Ja, jeg har ikke hvor den er. Der er lige på dig nu. Og så løber vi, Kristian. Så løb. Ja, jeg løber nu. Jeg har et shotgun skud. Jamen jeg har... Jeg har ikke nogen shotgun. Kan vi ikke lige prøve at se, om vi kan loot det her? Det der... Men jeg ved ikke, om den fra VTech lige kommer også. Prøv at spørge dem. Er der noget, de stadig er her? Jeg har ingen idé om, hvor Blank har set, der er no way, de er her stadigvæk. Jo, de er her, der stadig. De løber derovre. Der er en, der løber der. Det er en anden en. Ja, så bare begynder at farm. Det er der, det forsøger godt. Der er nogen bag dig nu, bag dig. Nej, stop. Kom om bag os nu. For east. Ja, det er meget godt. De løber nedad. Vil vi højere rundt ind i Lazy, eller hvad? Hvad skal der være så mange rundt om os? Men hvorfor er der noget, der bugger hernede, jeg ved? Jamen, jeg har prøvet. Jeg kunne høre Kitty. Træk dem ham her. Ja. Jamen, jeg kan ikke slå noget. Jeg får ikke noget. Det kan jeg heller ikke. Nej, det er serveren, der lagger. Men hvor mange linjes har vi overhovedet? 0? Vil vi prøve at komme igennem vandet, og så se, om vi kan flyve ind, eller er det på risk? Kom, følg med Nora. Ja, okay, vi vil helst ikke blive ramt. Vil vi højere ind? Vi den her båd, den rykker jo. Jamen, det er jo det. Vi skal slå. Pas på dem her, Nora. Pas på, de kigger på dig. Vi er gerne højere rundt, eller hvad var den? Ja, højere. Ja. Så kom herover. Jeg har bare taget båd eller den her bil med, og så. Den er lige meget, den var bare bugt. Den har ikke noget liv. Sidst vi går op i Copperhead hus, så tænker på det. Der er ikke lootet, hvis der er big shit, så er der. Ja, og zonen er langsom her på den her side, så det er fint. Er det jer, der skyder? Ja, der er mig. Jeg kan lave blå på ham nu. Jeg er 5-5-4 nu, jeg tæller. Måske ned til fire. Kan vi vente på det? Vi kan jo bare kigge på dem der, og når de rykker, så løber vi bag dem. Jeg tror, at de der er nogen, der ikke kan løse at rykke. Ej, så er de også til mandesæk stop, hvis der de ikke fucking rykker sig. Jeg kan ikke se dem der i break. De der vi breaket vest. Jo, kan du lige holde sådan, jeg skal lige have noget vand. Kan I ikke lige kigge på den der vest, se om jeg kan se dem rykke, for jeg kan ikke se noget. Jeg kan heller ikke. De rykker nu, de har rykket dem foran os. Ja, jeg kan se dem, han løber der. Så bare gå op på banken. Ja, bare op på deres igen. Pas på ham der. Det kunne godt være, at de kunne have to dem her. Så skal vi mere venstre rundt, eller hvad? Vi er mere venstre. Det tror jeg bare ikke, om vi kan. Vi skal skynde os til at lave en... Bare følg med Blank. Vi løber lige ud nu. Okay, jeg skal bare under det her. Der er nogen oppe højre. Oppe på hovedet. Hvis der er nogen, der sidder oven i en anden, så kan jeg stack dem, men jeg har en benzintank med. Jeg beder søge til en eller anden oppe i Fortnite-skyen. Jeg skal bare pulle Max nu og headshot af en. Fuck, har de lige lavet dem her? Hamdala! Nu! Ja, okay. Åh, hvor er det, vi kan ikke bevæge. Det kan være, de bliver ramlet, så de kommer til at kigge. Kigge. Men what? De prøver at kigge. Jeg er død. Ja, ja. Jeg fucking faldt ned, mand. Ja, jeg er død. Altså, what, det lagger. De løber nu højere nu. Der er nogen, der skyder på dem. Og search. Jeg ser, om vi kan følge dem der. Følg med Nora, Blank, følg med Nora. Vi chiller på mat, igen her. Nej, vi skal over vandet. Hvad har jeg for jer? Nej. Nej. Bare stik sammen, husk at lukke bag jer. Så måske der vores egen her. Pas på bunden. Folk svømmer nu. De er langt, de er fremme, de ser dem fremme. Kom videre. Det er vandet. Der er døde lige foran os. I vandet. Ja, bare løb ind. Blank har fint lager lige nu.
Du har zonen lige blank. Kom igen. Fuck, hvor er det laggy, mand. Okay, klar, er du klar? Nu. Cracket! Jeg ved det, jeg tror det var cracket. Jeg har 180 på en. Nice. Wow. Oh, jeg tror det var 180. Hvad skin? Wow. Grøn skin. Kast nogle stinkies til dem. Ja. Han står dernede. 10, 15, 20, 25, 30, 35. Jeg er på vej. Jeg er særlig fæk. Han er op på vejen, op på vejen en. Jeg skal gå ind i end, end, slow. Nå, en bygget. Nice. Måske ikke, kan vi nu. De løber ned, de løber væk. De løber væk her. Ja, jeg kan bare check. Bare kom ind, bare kom ind. Vi kan tage fange dem her. 85 cracked. Nice, der er... Hvilket skin? Det ved jeg ikke. Prøv at se, om vi kan stoppe den, Tony. Åh, oh, der er 20 hvid. Det er med grønt hår. Ja, jeg bliver lige bare. Det sætter bare pressure på. Ja, vi ved, vi ved. Ikke rigtig. Løb længere ned, løber længere ned. Jeg prøver lige en bane i. Yeah. Men hvor er det? Her. Kan du droppe en chili bagud? Cracket en. En grøn hår cracket. Jeg tror, maiden er dippet. Bare ind sammen, hvis der. Jeg ved ikke, om maiden er dippet, så. Ja, her. Oppe på for mig. Mit hoved. Død. Ikke finish, please. Ikke finish. Jeg skal heal. Kan I holde den der væk? Hvor er den henne? Ja. Den anden er bare løbet. Lad os bare løbe ind, vi skal langt. Det er vigtigt at få en party, jeg tror. Jeg fik mig her. Ej, har vi Altså, hvad sker der? Kom nu. Fuck, jeg kan ikke komme ind. Hvad, tryk E? Jamen, det gør jeg. Er det bare mig, eller kører den fucking langsom? Skal ikke bare komme ind så langt? Pas på venstre, jo, bare komme ind så langt. Nu helt venstre. Det skal bare være helst, være et pænt shot. Ind i huset. Jeg skal virkelig have... Vil vi gerne ind i sweaty? Vil vi gerne ind i sweaty? Bare tage det første hus her. Ja. Så kan jeg også lige få far mig op. Tre drenge i lille bil, lille bil. Bare kom, bare løb indstillet af sted. Nogen der løber over vores, over os. Fighter de der? Nej, ikke, de fighter ikke. Nej, jeg er god. Jeg er 369. Ind i min box! Cracket! Han kom væk, han kom ud. Kom ned, kom ned. Ja. Og ja, det var fordi jeg prøvede, jeg jættede ham ned, han gik ud. Og så prøvede jeg ham ned. Jeg troede han var solo, men så var der bare fest deroppe også. Ah! Jeg synes, det elsker Gangnam Style. Ja, når den går ind, så har vi alt det her nede under. Ja, det er så godt. Vi skal bare så holde. Han er solo. Træs cracket! Han bliver pushet. Åh, han bare fucking solo, den lille kalamut der. Han får det på os. Her, triple spray her. Jeg er klar. Hvor? Her, kom ind til mig, Ja, jeg klasserer det. Jeg er klar. 3, 2, 1, nu. Bare ind i der, ind i noget der. Nej, jeg lukker alt. Jeg går bag os, okay? Ja. Herover, kom herover til os. Men hvor rykker vi allerede? Vi ved ikke, hvor zonen er jo. Vi skal bare lidt til flimmer, eller ikke? Ah. Kom her, spray, ikke? Vi skal spørge os. Han kan ikke bygge derinde. Cracket! Nej, nu er mig. Jeg lukker bare. Jeg er fucking bange for, at der er nogen, der løber. Vi skal være insta. Løb. Vi kører. Kom. Hvem kører? Marker zonen her. Jeg kører, okay? Ja, kom nu. Jeg bruger bare lidt match her i starten. Pas på, at det ikke er vores. Over på den her, modsat. Kom her, vi skal bare frem af. Ja, okay. Bare kør. Okay, pas. Jeg sorry. Det er for hårdt. Jeg kommer med. Vi er nødt til at finde alle, jeg kommer af. Jeg kan droppe dig match, når det er nu. Bare lad mig lukke. Der kommer en. Cracket! Kom tæt på mig, jeg ved ikke hvor meget. Her, kom Mats her. Kom her, jeg dropper Mats på mig her. Kig bagud på Kjeld. Dropper Mats her på mig. Oh my, hvorfor er jeg blevet ærtet? Jeg ser jo ikke, hvor fred på mig. Kom her igen. Jeg er max Mats, jeg også. 1, 2, 2, 2. Bare kør sammen. Top 15. Jeg er nokket en. En nokket også. Lige under mig. Ah, kør. Lad mig bare spille bas lige nu. Cracket. Kan vi komme ned på ham? Nej, det kan vi ikke. Vi skal en op, Blank. Tæt på, ikke? Ja. Jeg er med dig. Jeg cutter af her. Ja, pas på, de er under os. En på mig. Død. Cracket herovre. Jeg skal heal. I går frem. En frem. Jamen altså. En død. Jeg bliver hjælpet ned. En bag jer. Der er en, der fucker ind i mit hoved. Blank er 200 mat stadigvæk. Tag den der, så skyd den! Nej. Nej, okay. Jeg tager her! 5! Død!
Nice. Prøv at finish. Jeg er død, en her. Hvor ligger jeg nok? Han er nok. Prøv at gå væk. Få killet, top 2, top 2, top 2. 1 ved 3. Ja, okay, nice. I har 500 kroner, så vinder. Nice. Let's go. Altså, jeg har aldrig oplevet at blive fucking edit ned så mange gange, altså. Yeah. Coming in, yeah. Flex, I just wanna win, yeah. LA BB, who we running with, yeah. 2, 2, 3, 3, I'm on 10 again, yeah. State your name.